Jeg har altid længtes efter, at der var nogen, der stillede sig op og sagde, at man bliver ikke lykkeligere at være kendt eller perfekt for den sags skyld. Hvorfor har I ventet så længe? Jeg sagde simpelthen til mig selv, også da jeg var minister osv. Hver morgen sagde jeg til mig selv, i dag opdager de, at jeg ikke duer til noget som helst. Jeg synes, det vi mangler, det er, at vi er meget mere menneskelige. Men det, der virkelig bekymrer mig, det er det pres, som børn og unge er udsat for fra deres ambitiøse, perfekte forældre. Dit mod smitter. Og det interessante er, at mod smitter. Men det er for uroligt, når ingen af dem gider bande over noget som helst. Det kræver faktisk et stort menneskeligt mod at tage masken af. Perfekt og uperfekt. Selviscenesættelse og angsten for at falde igennem. Der er store emner oppe at vende, når de to tidligere kulturministre, Mimi Jakobsen og Uffe Elbæk, er gæster i Dinas talkshow.